Hvordan ophæver man parenteser? Når det er en plusparentes, som det er her i foran, der står plus, så er det lige ud af landevejen. Man kan bare hæve parentesen. Men når det er en minusparentes, som her, altså der står minus foran parentesen, så skal man ændre fortegn ind i parentesen. 4x, det står faktisk, der står sådan usynligt plus herinde i parentesen. Det skal ændres til et minus. Så her kommer faktisk til at stå minus 4x, og det der plus skal også ændres, så der kommer til at stå minus 3. Det her, det kan forkortes. 13 minus 4, det giver jo 9, og så skal vi lige huske x'et også, og resultatet bliver sådan her. Lad os lige tage et eksempel til. Igen, det her det er en plusparentes, så den kan vi hæve uden problemer. Den næste parentes, det er en minusparentes, så vi skal ændre fortegn, så vi får minus 6a. Og det er altså det usynlige plus, der står herinde, der bliver ændret til et minus. Og så bliver det her minus ændret til et plus b. Det kan vi også lige få kort, fordi 5a minus 6a, det giver minus a. Og så har vi 2b plus 1b, det giver altså 3b. Sådan ophæver man parenteser.